Varde. Her bor Britta. Jamen dog, hvordan er du endt til at gå med gangstativ og sådan noget? Det er et godt spørgsmål. Jeg rejste mig op fra middagsbordet, og så virkede venstre ben ikke. Det betyder, at jeg kunne ikke støtte på den, og jeg kunne ikke bevæge den frem og tilbage. Aha. Og så var der så mange smerter ind i lænden. Nå. Aha. Har du det også lige nu, hvor du står her? Ja. Lille hundi. Hvad siger lægerne, du skal gøre sådan i hverdagen for at komme igennem? Det siger, at jeg skal genoptræne. Men det er også dejligt at gå til svømning. Ja. Hvis man kunne svømme. Hvis man kunne svømme. Du går der bare for at se på dine nøgne mænd i badebukser. Jeps. Prøv lige at gå frem og tilbage. Lad os lige se, hvordan du går. Så når dine smerter er 10, så er de værste, ikke også? Jo. Og 0 er en ting. Hvor ondt gør det så at gå lige her? 8. Det er herude. Okay. Og ned i lægen. Sådan der. Ej, er du galt, mand? Ja. Det må du undskylde. Skal du op og sidde? Er det dig på alle de der billeder der? Ja. Hvornår du sidst går på jagt? Jeg var ude og skyde en morhund sidste fredag. Ja. Der hænger en der. Hænger en ved siden af revnen. Så du har været på jagt med den her? Ja. Så kan du altid tæve dem, hvis de ikke dør lige, ja, hvis man skyder forkert, ikke også? Jo. Som om det er skumgummi, jeg går på lige nu. Jeg tror 6. Godt. Hvad har du her? Det er en infrarød sauna. Du dyrker cannabis herinde? Nej. Hva? Du sagde her, det var her, vi var sidste gang. Kom med. Har du ikke skudt rener og elefanter og pythonslanger og sådan noget? Jeg er helt ny. Er du det? Jeg har kun haft jagttræning i 3 år. Jamen, så skal vi derud igen. Ja. Jagtsæsonen, den er i gang. Ja, jeg skulle have været på jagt i formiddag. Hold balancen. Find balancen først på dine fødder, ikke også? Ja. Okay. det føles underligt. Ja, gør lige noget mere. Sådan, lige se, hvad du kan og hvad du ikke kan. Lad os lige vende for en sikkerheds skyld. Det er ikke særlig rart. Nej, hvorfor? Det er som om, at det er ved at falde sammen, eller hvad man skal sige. Altså, jeg kan også se, at du bliver ked af det nu. Ja. Vil du gerne sidde ned? Ja, sidde ned. Godt. Bum. Er det fordi, du er bange for, at det giver efter og falder, ja, sammen? Ja. Okay, fordi det har du prøvet før. Ja. Ellers ville du ikke have den følelse. Nej. Ja, okay. Eller når det er det rigtige, men det føles forkert. Ja, det... Jeg forstår ikke, hvad du siger, men jeg nævner bare. Så... Ja. Hello, Jesus. Hvad betyder det, Brisa? At det ikke er så slemt. Nå. Det var godt. Godt, en tøs. Jeg var sgu lige ved at blive helt bange. Vil du have noget mere vand? Ja, tak. Eller måske en lille rom og cola, hva'? Nej, drøs mig ikke op, rom. Tjapro, du ved, jeg er lidt en medieluder, ikke også? Det hele skal på filmen. Jeg vil være. Du er jo ikke andet end 60 år gammel, jo? Nej. 50. 50? Ja. Men du kan også skyde mange mår endnu. Ja, mårhunde. Og mår, dem må du ikke skyde. Må du ikke det? De er nuttede, men mårhunde, de er grimme, så dem, ja, vil vi gerne af med. Ja. Jeg har ikke de spændinger i mit ben mere. Godt. Fedt. Ja. Skal vi lige gå til hovedet en gang? Ja. Så er du ikke den der? Ja. Nu skal du lige halvvejs ud i entréen igen. Det gør noget ondt i lænden. Ja. Helt mange år? Ja. Okay, tak. Prøv lige benene en lille smule, så har du bedre balance. Ja. Lad være med at have dine ben samlet sammen, vælter man meget nemt. Ja. Lige spred benene længere og drej fødderne en lille smule ud, sådan 45 graders vinkel. Sådan. En Charlie. Ja. Hva? En gang i Charlie Chaplin. Og hvad er det lærerne siger, der er galt med din lænd her om bagved? At der er et... dysfunktionelt SI-led. Jamen, vi er jo ikke færdige nu, jo. Nu skal du ud til huddøren, jo. Skal jeg ud til huddøren? Godt. Mit ben, den er
lidt, hvad hedder sådan noget. Mm. Ja. Brisa, hvor længe siden er det, at du har gået sådan der? Det er længe siden. Vi skal lige ind til den dør der. Det er ikke længe. Nej, så mener jeg det ikke. Nej. Okay, jamen, så vender vi bare om igen. Fordi det begynder at nivre. Ja, det er fint. Der er du 10 ondt. Ja. Og 0, det er ingen smerter. Hvad er du nu? 2. Hvorfor fanden går du så langsomt? Fordi jeg ikke er sikker. Ja, det ved jeg godt. Det ved jeg godt, min søs. Det ved jeg godt. Nu går du faktisk selv. Ja. Godt. Og vi to, vi har været sammen i en time. Ja. Jeg har ødelagt din dør. Ja. Jeg kan sgu ikke lave din dør. Hvor er din... Jeg synes, du havde så ondt, da jeg kom. Ja. Hvor er det henne? Det er næsten væk. Ja. Ingen mirakler her, vel? Nej. Og så alligevel. Ja. Ikke? Nu bliver jeg kvind at nyde det lidt. Godt, min tøs. Jo, tak skal du have. Det var dejligt at være sammen med dig i dag. Tak for besøget. Jeg ved godt, det ikke var rart at være sammen med mig, men det er jo det, jeg siger, bagefter bliver det rart. Det håber jeg. Tusind tak. God arbejdsløs. Jo, tak. Hej. Hej. 4 dage senere. Nu er jeg her igen for at se, hvordan Brisa hun har det. Men jeg tror, hun har det godt. Hej. Og der har vi hunden. Hey, hvad er det? Hvor er din... hvor er den henne? Den er væk. Hvor længe siden er det, du har fartet sådan rundt? Det kan jeg ikke huske. Nå, men det er da et godt tegn. Ja. Hvordan jeg går? La. Kom nu! Og for 4 dage siden, ikke også? Ja. Der nåede vi hertil. Og nu siger du bare stop, når du ikke vil mere. Nu går vi bare fremad her. Ja. La. Du Nu hvad? Nu vender. Ja, helt i orden. Der skal også gå hjem igen. Ja, helt i orden. Men vi kommer her til, ikke? Jo. 2, 3, 4, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 3, 4, 5, 6, 7, 43, 50. Ja. Det kalder vi 50, ikke? Ja. Fedt. Hvor længe siden har du, er det, at du har gået 50 skridt? Det er over et halvt år siden. Et halvt år? Ja. Ja, okay. Uden hjælpemidler. Godt. Ja. Du havde det godt, da du var ude at svømme? Ja. Og svømme? Det er dejligt. Ja, godt. Fedt. Det er den bedste time i hver evig eneste dag. Ja, det forstår jeg godt. Og nu bliver det så lidt bedre endnu, fordi dine ben fungerer lidt bedre, ikke også? Ja. Så hvis du var 10, da jeg kom til dig, og 0, det er ingen smerte overhovedet, hvad er du så nu her? 5. Ja, godt. Ja. Det er halveret. Ja, det er da også fint. Ja. I betragtning af, at der ikke var nogen, der havde regnet med, at der var noget, der kunne gøres. Nej. Er det ikke rigtigt? Jo. Lægerne havde sådan cirka opgivet dig. De har opgivet mig. Ja. Okay. Giver du en kop kaffe? Ja, det gør jeg da. Nu har du været 4 dage sammen med mig, ikke også, og du har det bedre nu, end du har haft det i 100 år. Ja. Så. Eller i hvert fald halvår. Halvår. Ret skal være ret. Ja. Så god er jeg heller ikke. Følger du mig lige ud til døren? Det kan jeg. Er du klar til fremtiden? Ja. Dejligt at være sammen med dig. Tak. Jeg glæder mig til at se et postkort, når du er oppe på en cykel eller ude og går en lidt længere tur, ikke også? Jo. 50 skridt i dag, og så 100 skridt om en uge. Ja. Så går det? Ja. Vi ser. Ja, det gør vi. Hej. Det gik godt. Og nu er hun glad, og så kan jeg komme videre til næste menneske, der har brug for hjælp. Har du brug for hjælp? Ellers tak. Nå, men så hjælper jeg ikke dig.